Jeg plejer at sige, at der kun er én ting, jeg er god til, og det er at synge. Og det er selvfølgelig at sætte det på spidsen, men jeg føler virkelig, at det har valgt mig, det her fag. Jeg har enormt meget taknemmelighed og respekt for, at det er nogle gode mennesker på vejen, der har hjulpet mig til at nå her, hvor jeg er nået til. Begge mine forældre er uddannede klassiske sangere, og det gjorde bare, at der naturligt var meget musik og sang i vores hjem. Og ikke nødvendigvis på en professionel og hård tilgang til det, men snarere på en virkelig legende måde. Min far han citerer hele tiden, både Giro 413 til opera. Det er der bare konstant, og det er ligesom også blevet en del af mit DNA, at musik det er en leg, det er en måde at kommunikere med hinanden på. Jeg trivedes ikke vildt godt i skolen. Det er måske den nemmeste måde at sige det på, hverken i folkeskolen eller i gymnasiet. Da jeg blev, jeg tror, 16 år, der fik jeg et kirkejob. Og der fik jeg ligesom lov til at komme med, og jeg blev taget alvorligt, og jeg lærte at synge, holde min egen stemme og synge med på salmerne og sådan noget. Og der fandt jeg ligesom ud af, her, der kan jeg rent faktisk bidrage med noget konkret. Noget, som man i samfundet vil ligesom anerkende, at det her det er noget, jeg kan. Så det kan godt være, at jeg ikke kan få mit skolearbejde til at hænge sammen, men jeg kan noget fuldstændig konkret ude i en kirke, noget med at synge. Herre Olufs Ballade er en sang, som har fulgt mig hele vejen igennem min sanglige uddannelse. Jeg føler en stor kærlighed for dansk romantisk musik. Det rører mig virkelig dybt, og jeg føler, at det er noget af det musik, som kan bidrage allermest til det danske publikum. Det er virkelig det, jeg vil vælge, hvis jeg skal lave en ideel koncert for danskerne. Og det passer godt til mig. Det er godt til min stemme, det er godt til min personlighed. Jeg var meget heldig at møde min nu kone, da jeg var 18 år og lige ud af gymnasiet. Jeg havde ikke særlig meget arbejdsmoral, jeg havde ikke selvdisciplinen, og det der med at få øvet sig, det var kun noget, som man lige gjorde, når der var en snert af motivation til. Og hun har ligesom bare lært mig, min kone, at gå ned i øvelokalet og få lagt de der timer og bare gør det. Hvis det er det, du drømmer om, så Asmus, så gå dog ned og gør, hvad der skal til. Fordi hun troede på mig, og hun vidste jo godt, at der skulle noget konkret arbejde til, ellers så blev det ikke til noget. Uden hende, så er det helt sikkert, så havde det her ikke hængt sammen. Hverken sangen eller resten. Da min kone og jeg flyttede sammen, efter vi havde været sammen i et år, gik det jo hurtigt op for mig, at der var en husleje, der skulle betales. Så jeg gik ud og skulle finde mig et job, og af alle steder så fik jeg et arbejde på McDonald's. Jeg blev hurtigt virkelig glad for det job, fordi det gav mig ligesom noget fuldstændig andet end at synge. Det gav mig fuldstændig klare systemer. Det er sådan her, du gør. Der var et hierarki og en chef, som ligesom fortalte mig, hvad jeg skulle gøre. Og det blev på mange måder den disciplin, som jeg måske kunne have fået, hvis jeg havde været værnepligtig. Det blev en virkelig godt sidestykke til min musikalske uddannelse, og jeg arbejdede der i 1,5 år, tror jeg, og lige så taknemmelig som jeg var for det på det tidspunkt, det var et fedt job, lige så meget var det også der, jeg fandt ud af, at det ikke var det, jeg skulle lave, og at det var sang, jeg skulle lave. Fordi ellers så kunne jeg godt stå der og kigge ned i frityren den dag i dag.